Hej og velkommen til januar 2022, årets første video. Videoen i dag, den skal handle om scanning. Fårene, de render herude på Frøgræsmarken. De går i Harken lige for tiden. En dejlig lille by heroppe i det vendsyssiske. Og vi scannede for 2 dage siden. Og hvis de lægger mærke til det, så har de fleste fårene en lille farveplet oppe i nakken. Og den fortæller mig, hvor mange lam de har. Alle dem her, der er lyserøde, de skal have tvillinger. Og de blå skal have en enkelt. Og så er der nogle, der er grønne, der skal have trillinger. Der går cirka lige knap 200 herude. Og det er planen, at vi lige skal snakke lidt om scanning. Og så kommer der nogle video fra den dag, vi scannede. Men vi er her lige så meget for at lave opsyn med fårene, især her, når de går på frøgræs her om vinteren, der har de en tendens til godt at kan finde på at lægge sig på ryggen. Det er ikke noget, vi døjer meget med, men det sker en gang imellem. Og jeg kan faktisk se, i dagens anledning har vi en, der ligger derovre. Og faktisk som regel, så får jeg et opkald om, at der er nogen, der har fundet et dødt får ude i marken. Og så siger jeg til dem, at de bare skal gå ind og vende den. Det tør folk som regel ikke, men lige snart man vender dem, så rejser de sig op og går videre. Men de er simpelthen ikke selv kommet op, så lige om lidt så går jeg over og ser til hende der og får hende på højkant. Men vi har taget lidt brød med, som de skal have lov at have lidt af. Fordi jeg har det med hjem ude fra arbejde. Sejr, vil du kaste noget brød ind til dem? Så kan vi lige snakke lidt om, hvorfor vi scanner. Vi scanner foran, altså graviditets- eller drægtighed scanner dem. Og det gør vi, fordi at det er super meget nemmere i lemmesæsonen, hvis jeg ved, hvem der skal have 3, og hvem der skal have 1, og hvem der skal have 2. På den måde så ved jeg allerede, når nu, at lemningen den starter, hvor mange lam jeg skal forvente fra det her for. Jeg ved, hvis det er en, der kun skal have en enkelt, at så er der en god mulighed for, at jeg kan adoptere et lam til hende. Og jo før jeg ved det, jo nemmere er det. Det er altid lidt vanskeligere, når jeg er nødt til at vente og se, hvor mange lam der er i hende, før jeg bestemmer mig for, om hun skal adoptere. På den her måde så ved jeg, at det her får et lam, og derfor kan jeg gå i gang med at adoptere til hende lige så snart hun får det første lam. Og det gør det hele meget nemmere. Ligesådan er det så også sådan, at dem, der så får trillinger, jamen dem kan vi tage et hold for sig selv, så vi kan fodre dem lidt ekstra, og sørge for, at de er i et ordentligt hul, når de får lam. Det kræver alt andet lige lidt mere at skal have 3 foster i maven, end det kræver at have et enkelt. Men altså det her med at scanne, det er ikke et must, og det er ikke noget, man skal, bare fordi man har får. Det har vi de sidste 5-6 år har vi ikke scannet. Men nu synes jeg, at vi havde en størrelse, hvor at det var aktuelt. Og jeg kunne se i sidste års lemmesæson, at der savnede jeg lidt, at vi havde den her mulighed for at se, hvem der skulle have trillinger, og hvem der fik singler. Og så synes jeg også, at vi sidste år var dem, der fik trillinger, de var for presset. Så derfor vil jeg gerne have muligheden for at give dem lidt ekstra i år. Så alt i alt er der kun fordel ved at scanne, men man skal så også huske på, at det heller ikke er gratis. Men jeg vil sige, at det er ikke voldsomt dyrt at scanne. Det er en relativt lille post. Men det kan vi vende tilbage til på et senere tidspunkt. Så skal jeg nok fortælle jer, hvad prisen er for sådan for at få scannet så det par, sådan 300 for. Men vi slutter lige her, og så vil vi have fået det sidste brød. Så går vi over og kigger til hende, der ligger ned. Og så fortsætter vi med at se på selve scanningen. Jeg har filmet en lille smule fra selve scanningen. Men jeg havde desværre ikke tid til at lave så god en film, som jeg gerne ville, da jeg jo af gode grunde var nødt til at hjælpe med selve scanningen. Nu er jeg på vej over til fåret herovre, som ligger på ryggen og ikke kan komme op. Og som I kan se, så har jeg følgeskab. Men der er altså ikke mere brød, så de må nøjes med noget af det her gode græs, vi går på. Som sagt, jeg ved ikke, hvorfor der er nogen, der har tendens til det her med at ligge på ryggen. Men det sker altså en gang imellem. Jeg kan selvfølgelig ikke udelukke, at den er død, men det vil jeg sige, det er yderst sjældent, det sker. Jeg tror, i den tid, jeg har for, har jeg kun haft et enkelt for, der er død her at ligge på ryggen. Ja, hun er heller ikke død. Men jeg tror faktisk, at det her, det er en gammel kending, fordi
tænker så meget fejl. Så har jeg vendt den her unge dame. Ja, det har jeg. Hvad hedder du? 616, ja. Du er blevet vendt to gange i år. Hun fik et skub, og så er hun op igen. Det er noget underligt noget. Men der er dem, der vil sige, at det er fordi, de har lus. Og vi har også behandlet et par stykker for lus, men generelt så ser vores får ikke ud til at være slemt angrebet af lus i år. Der er nogle enkle, og hende der ser egentlig ikke ud til at have lus. Men af en eller anden grund, så har hun den næste til at lægge sig om på ryggen, og ikke komme op igen. Så, nu vil jeg bevæge mig over i en varm bil, og så ser vi, om ikke vi kan få lavet en video af det her. I dag har vi besøg af den unge mand heroppe bagved, Jason Riley. Han er her for at scanne i dag, og vi er faktisk lige blevet færdige med at scanne forne, som har stået lige samlet lige her hele natten og fastet i 12-14 timer for at hjælpe scanningen på vej, så det er lidt nemmere at se, hvad der foregår. Vi er på vej ud til gemmerne her lige om lidt. Vi skal lige lidt at spise, så vi er klar til at køre gemmerne igennem. Og så skal jeg nok prøve at se, om I kan filme lidt undervejs, så I kan se, hvad det går ud på. Så vi ses lige om lidt. Så er vi kommet ud til gemmerne herude, og vi har fået sat den anden sluse op. Jeg har Anders med heroppe fra Sindal. Og Jason er ved at række grædet til. Han har far hernede bagved. Lige om lidt, så kommer min hustru Tanja også og hjælper. Og vi har cirka 110 gemmer, vi skal igennem her. Og jeg tjekket. Han ser lidt for pjusk ud, ham der. Men jeg synes, de der pelsfår generelt ser lidt træls ud i pelsen. Men hullet ser ganske pænt ud på dem. Men nu vil jeg prøve at se, om vi kan komme igennem dem. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan lykkes mig med at filme lidt af det, Jason han laver herovre. Så vi kan få en idé om, hvordan det foregår. Vi er ved at være klar her, og jeg har Jason siddende klar med scanneren kørende hernede. Og vi er klar til at tage den første gemmer ind. Og så vil vi lige prøve at se, om vi kan følge med her, hvordan det foregår. Og det vi gør, det er, at jeg markerer dem, og jeg skriver også deres nummer ned. Og se, det Jason, han putter sonden op her, lige foran deres yver. Er det ikke rigtigt, Jason? Det er foran yveret, ikke også? Ja, ved siden af. Ved siden af yveret, hvor han simpelthen ultralydsscanner for lam. Og det, jeg håber, han finder, det er et lam per gemmer. Vi vil helst ikke have for mange tvillinger, vi vil slet ikke have trillinger. Nu ved jeg ikke, om I kan se det derovre på skærmen, men jeg kan absolut ikke se noget. Hvad sagde Jason? Tom. Den er tom. Den lader vi løbe. Vi prøver at se den næste. Det var heldigt, der var larm i den. Fit. Og blæk. Prøv at hive op. Skal lige her. Der var en enkelt i den her. Prøv lige at sætte jer her, så kan det være, I kan se. Få en blå prik. Næste levende billede. Ja, det er en vædder, du har med derfra. Ja. Den tror jeg ikke, der er larm i. Nej, men der er æder. Ja. De er rumlige, men de ser ikke så godt ud. Det skal du jo sige. De er op for dig. Jeg kan prøve at se, hvor flot de er. Ja, det er smukt. De er så flot.
Nu må du sige til, hvis der er nogen, der ser meget tidlig ud. Fordi det, her gik der nemlig et vejrlarm. To. Da jeg sorterede dem, slagtegemmer til og avlsgemmer, jeg fandt jeg et vejrlarm. Ja. Så her kan godt risikere at komme nogen før tid. Ja. Det er en måske. Ja. To. Et. Tom. To. En. Et. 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 9, 4, 4. 2. 2. 1. Kun halv. Tom. Tom! Det er så den anden af de der elendige romlige, der kan opmærke. Ni, 18. Det er derfor, nu får alle romlige. Ja, det er godt. Den næste er 8,94. Spilsav. Kunne du ikke? Jamen. Ja.
Hende skal jeg gerne være lam i, fordi hun er 2 år. Eller hun er... Hun fik lov at gå et år mere, før hun blev lem. Så ellers så har hun spildt tiden. Det var godt. Nå, 2. 2. Meget kan man sige om de her spælsomme, men deres pels, den er fandme grim. Men den er sådan helt filter. Og det er jo ikke, altså de er jo klippet på samme tid som alle de andre. Ja. Det er, de bliver bare så grimme. Har klippet du selv? Nej, det gjorde vi sidste år. Ja. Der klippede jeg 200. Det gør jeg aldrig mere. Aldrig, aldrig, aldrig mere. Det kan jeg godt sige. Det er slut. Det tog en evighed. Jeg havde ondt i ryggen i en måned bagefter. Det er 2. Jeg først kom til Danmark, og det var Jan. Han har klippet selv i mange år. Og det tager ham hele morgen, og det klip. Ja, ja. Jeg brugte godt 2 uger. Ja, så var det halvanden dag, så var jeg kommer ud halvanden dag, så var I færdig. Jeg regner med, at du kommer næste år. Ej. Ej, men det gør vi aldrig mere. Ej. Det var godt nok. De 200 klip dem sidste år, jeg var 220. Det kommer jeg aldrig til at gøre igen. Jeg var fuldstændig ødelagt, og det tog 14 dage, hvor jeg ikke lavede andet at klippe for. Ja. Der er ikke noget i hende. Jo. Nå, det var godt. Fordi hun er også en 2-år, så det har hun fandme. Man kan ikke få lov at gå i 2 år uden at få lam, så skulle man skamme sig, skulle man. Ja. 3! Det er hende der. Det har hun altså ikke fået lov til. Det er ikke mig, jeg snakker om. 7.11. Man skal ikke få trillinger som første gang. Det kommer ikke noget godt ud af. Det er hjemme, så siger han 4. Ja, det er for bånd, Thomas. Ja. Det er for, hun føler, hun er nødt til at kompensere for dem, jeg har købt. Anders, der er tomme. Hvor mange er jeg herinde, Thomas? GSB. Jeg tror, der er 111. Sådan noget. 111 eller 112. Jeg er ikke sikker på, det er en god idé som første gang. Så, nu er vi færdige med at scanne, og jeg har været ved at taste en masse tal ind i Excel. Og det vi er endt med, det er, at
De gamle får, som vi scannede, der var der 187 får. Og hvis vi regner dem sammen, som Jason han kunne se, så var der 342 lam, han kunne se. Og det giver et snit på 1,8, hvilket er lige underkanten. Jeg kunne godt tænke mig, at vi var lidt tættere på 2. Men det kan vi jo altså ikke lave om på. Det der så er i det, det er, at, at i den scanning her, der er nogen, der er 2, som Jason han sagde, der måske er larm i. De tæller ikke med. Og så er der 8, der står til at være tomme nu. Men de skal være plus, de skal være helst længere end 30 dage henne, før Jason han overhovedet kan se, at der er larm i dem. Og der ved han stadigvæk går sammen med forerne, så er der en god sandsynlighed for, at der ikke vil være 8 for, der ender med at gå tomme. Også fordi ved han stadigvæk godt, at vi har dem. De plejer at få lov at blive gående, indtil vi tager dem fra her omkring 1. marts. Og så, og så kan der komme lam hen til 1. august. Og de der efternøler, de får så lov at gå herhjemme og få lam ned i engen. Og de får, de bliver så ikke holdt til igen. Men vi skal... Det Jason han kunne se, det var, der var 34 singler. Der var 121 hold tvillinger. Og 22 hold trillinger. I de her 187. Så der er... ved det, at der er 34 singler, så burde der også være mulighed for at lave 34 adoptioner. Og da der kun er 22 hold trillinger, så skulle det jo være rigeligt. Så lad os satse på, at vi kan slippe for flaskelam. Så er det gemmerne, det er dem, vi lige har kigget på. Og blandt gemmerne, der var der 14, der er tomme nu. Eller i hvert fald 14, som Jason ikke kunne se lam i nu. Men de går også stadig med vædre derude. Så er der 61 singler. Så er der 7. Måske, det vil faktisk sige, at vi har 21, hvor der ikke er garanteret lam i. Det er cirka et sted mellem 15-20%, der ikke er lam i lige nu. Det er lidt højt i forhold til, hvad vi havde sidste år, så derfor tror jeg også på, at vi ender med, at der er flere af dem, der får lam. Så var der 21 hold tvillinger derude, og det havde jeg egentlig ikke behov for. Og 2 hold trillinger. Alt i alt gav det 115 lam på de 111, og når man så siger, at de 20 af dem ved vi ikke, om der er lam i, så vil det faktisk sige, at det er 115 lam på omkring 90. Så vi ligger omkring 1 i snit derude, sådan alt i alt. Men hvis man trækker de tomme fra lidt højere, så de nøjes ikke med at få en derude. Men nu er jeg klar, når nu foran de skal på stald til at få dem sorteret og delt op i hold. Alt efter, hvor mange lam de får. Og vi er klar til at lave en masse adoptioner i løbet af lemmesæsonen. Så allersidst, så vil jeg bede jer om, og når jeg er herinde på YouTube alligevel, lige nede under videoen, der er der mulighed for at trykke på synes godt om. Og så vil det være rigtig dejligt, hvis I abonnerer på kanalen. Det vil også give jer mulighed for at få en notifikation, når nu der kommer en ny video. Så til vi ses igen. Kan I have det rigtig godt.